Hej og rigtig hjertelig velkommen til Odense Kongresscenter. I de her dage afvikler vi Champions League-finalerne i Counter-Strike. Og det betyder, at Counter-Strike-spillerne de træner i de her container lige bag ved os. Som I kan se her, så er det Sharks e-sport, som holder til her. Astralis har deres egen container her. North har deres egen container her. Og alle de andre hold har også, der er 16 hold i alt, og alle hold har deres egen træningscontainer. Vi her på Odense Kongresscenter har for at gøre det lidt hyggeligt for spillerne, budt dem velkommen med en fin måtte foran indgangen til hver deres container. Vi har nogle gæster, som kommer fra den anden side af Storebælt. De har et lidt andet tilhørsforhold. Men lige nøjagtigt fordi, at alle er velkomne her på OCC, så synes vi, at de har fået lov til at tage deres egen dørmåtte med. Velkommen til North her i Odense, og rigtig, rigtig god dag og gode kampe. Og forhåbentlig så kan det blive et Astralis versus North-opgør i finalen.